se røver. Det er jo den slags ting, der sker. Det er jo menneskeligt at fejle. Så jeg drog afsted og tog knægten med, for nu skulle vi ud og sejle. En hemmelighed, som jeg dyssede mild, for det synes jeg selv var smartere. Og siden har vi begge to huseret blandt pirater. Og siden har vi begge to huseret blandt pirater.